Ja, ja. Det gør sådan. Ja, det bedste ved efterskolen, det er jo helt klart sammenhold på efterskolen. Det fællesskab, man har fået til folk. Tune Up Efterskole, det er et sted, hvor der er plads til alle, og vi har et mega lækkert sammenhold og fællesskab. Og man skal komme og besøge det her sted på efterskolens aften, fordi det er et sted, man ikke har lyst til at gå tilbage. Du skal komme, fordi at vi har det fedeste fællesskab, fordi vi er så seje, og fordi vi kan alt. Mit efterskoleophold her, det er rigtig fedt. Du får en masse nye venner. Og altså, jeg synes, du lærer meget hurtigere, end du måske gør på andre skoler. Og ja, det er generelt bare rigtig fedt. Tag på Tune Up Efterskole på samme måde. Og løs ud af tårn. Og smert. Det fedeste ved at gå på TV er, synes jeg, at der er altid nogen at være sammen med. Det er fedt. Det er fedt. Det er fedt. Har et rigtig godt sammenhold her på Tune Up. Har rigtig hyggeligt, og det er ligesom en stor familie. Fedt. Det er fedt. Det er fedt at gå på TNE, fordi du lærer en hel masse nye mennesker at kende. Det gør du selvfølgelig også på andre efterskoler. Men du lærer også bare så meget anden i undervisningen. Og det er, det er bare en helt speciel oplevelse og en atmosfære at gå her. Og du kommer ud af din comfort zone, fordi det tvinger skolen der nærmest til. Kom og besøg os. Det bliver awesome. Ja. Yeah. Vi vil rigtig gerne vise rundt på skolen, og vi vil rigtig gerne fortælle om, hvordan det er at gå på efterskole, og hvad vi synes, og hvordan vi synes, det er at gå på efterskole. Vi fortæller vores oplevelser, simpelthen fordi jeg synes, at det er mega fedt at gå på efterskole, og det synes vi var det, alle de skal til at opleve. Hej, jeg hedder Mathias, og jeg har et tilbud til dig, og det er, at jeg synes, du skal komme til efterskolens aften her på TNE. Grunden til, at du skal gøre det, det er, fordi du har muligheden for at se en helt unik efterskoleverden, som du højst sandsynligt ikke har set før. Så vi ses på TNE til efterskolens aften.